vil beklage dig, men ikke tror du tør. Så brug, ja så brug, så brug dit elevråd, dit elevråd. Hvis du ser på denne skole og synes der mangler noget, hvis der er en masse ting ikke har forstået, hvis du synes det er på tide, du vågner op til død, så brug, ja så brug, så brug dit elevråd, dit elevråd. Hvis du går rundt med en god idé til noget vi kunne lave, til noget der kunne ske, hvis du synes der sagtens gør det bedre, vi må ikke miste tro. Vi skal bruge, vi skal.